Ja, så blev det min tur til at stille støvlerne på hylden, som jeg siger sådan. Vi har lige et par kampe tilbage, som vi også skal slutte sæsonen ordentligt i dag. Det har været en velovervejet og lang beslutning, men omvendt så er det at føle sig også rigtigt i maven. Der er ingen tvivl om, at tidspunktet for mig er kommet, og jeg kan mærke, at de kræfter, jeg lægger i at skulle møde op hver dag til træning, forberedelsen, alt det her, det kræver at leve som en professionel fodboldspiller, som jeg har gjort nærmest igennem de sidste 20-25 år, hvor alt har handlet om og den optimale præstation. Jamen der er jeg kommet til et punkt, hvor jeg kan mærke, at ilden den brænder stadigvæk i mig. Den brænder bare ikke nok til, at jeg skal fortsætte min karriere. Tidspunktet, vi melder det ud nu, jamen, det er simpelthen fordi, at vi i ugens løb har sikret os overlevelse i Nordic Bet Ligaen, og efter aftalelse med ledelsen, jamen, så passer tidspunktet lige så snart, at vi har sikret os den overlevelse, som har det været. Det er alt overskyggende mål for både mig personligt, men selvfølgelig også for klubben. Og det var selvfølgelig dejligt, at vi kunne sikre os, samtidig så er det rart for mig også at kunne melde ud nu, at tiden for mig til at stoppe efter sæsonen, jamen, den er kommet. Jeg er taknemmelig for den karriere, jeg har haft, de mennesker, jeg har mødt, de klubber, jeg har været i, og det er alle sammen dejlige, dejlige minder, og jeg vil sige stort tak til alle dem, jeg har mødt på min vej. Så det bliver vemodigt, når jeg sidder inde i omklædningsrummet og snører støvlerne for sidste gang i hjemmekampen i Vest. Men jeg er klar, og jeg glæder mig super meget til livet efter fodbold.